Ja, så har vi haft afgang her fra Gedser station, og det var så sidste afgang. Toget her, det fortsætter til Nykøbing og videre mod Københavns Hovedbanegård. Jeg håber, I alle får en behagelig rejse, og ønsker jer på gensyn en anden gang i DSB's tog. Det var som sagt sidste gang, vi besøgte Gedser, og jeg håber, at det var det hele værd. Men nu fortsætter vi mod Nykøbing og København. DSB og togets personale byder velkommen i toget til Københavns Hovedbanegård og Østerport. Togets informationssystem vil orientere om rejsen undervejs. Hvis du har spørgsmål i forbindelse med rejsen, så kontakt personalet, når vi kommer gennem toget. Vi ønsker alle en behagelig rejse. Jeg synes, det har været enormt hyggeligt at rejse med jer her på den sidste opgang til Gedser. Jeg håber, I alle sammen vil få en behagelig og dejlig tur ind mod Københavns Hovedbanegård. Som sagt, så bliver jeg i Nykøbing Falster næste gang, og det er så her, jeg står af og siger tak for i dag. Jeg overdrager toget til en af mine kollegaer, som vil videreføre det ind mod Københavns Hovedbanegård. Det bliver Nykøbing Falster næste gang. Har du lidt koldt på deres godt til? Jeg står her.